For at hente programmet skal du gå ind på Flux hjemmeside, som står heroppe, og derefter skal du vælge, hvilke platform, som du gerne vil bruge det på, og downloade den fil og installere det på din computer. Læg mærke til, at programmet også godt kan bruges på en browser, men man får ikke helt den samme funktionalitet, men det kan dog lade sig gøre, hvis man har Chromebooks og den slags. Når programmet starter op, får man en workflow, man skal arbejde sig igennem. Man skal egentlig bare trykke cancel på det hele, og hvor man kan oprette en bruger, der skal man trykke work offline. Så kommer man ind til programmet, som ser ud på den her måde. Og grunden til, at vi i CFU's side vælger ikke at connecte på andre måder end med en USB-stik, skyldes, at det er lettere at styre i en skolemæssig kontekst. Man kan godt arbejde via Wi-Fi på laseren, men det bøvler i alle institutioner på nær, når man er hjemme i privaten. Så derfor anbefaler vi ikke det.